Wow, jamen der er jo I fantastiske seere. Velkommen indenfor. Det her det er jo Jegens Corner. Det er programmet, hvor jeg tager hul på showbiz. Og showbiz, det er jo en vidunderlig verden. Det er jo ja, sanger, skuespillere og måske stand-up-komikere. Det er jo alle mulige sådan kendiser. Og i dag, ja, der har jeg besøg af en rigtig kendis. Han er, ja, han er toppen af poppen inden for det her, vi skal i gang med. Og han har været på banen siden 1991. Og hvem jeg taler om, ja, det kan I prøve at se på skærmen her. Karsten Bang! Shakira, Shakira! Kill! Ja, selvfølgelig kender jeg ham. Det er jo selveste Karsten Bang. Så velkommen til dig. Tak skal du have. Det er jo dejligt at have dig i studiet jo. Jamen, det er jo første gang. Ja. Det er dejligt. Første gang er jo altid spændende. Ja, det er det. Det er det. Super godt. Du er jo en af de rigtig gavede inden for stand-up. Du startede faktisk i 1991, og du var faktisk blandt de første. Der var ikke ret mange dengang. Nej, der var en lille håndfuld. Ja. Kasper Christensen og Thomas Wivel og Peter Hansen, Jørgen Svindstrup, Roger Cormint, Michael West. Sådan lige en lille håndfuld. En lille håndfuld, ja. Og i forhold til i dag, der er det jo, altså, der er jo rigtig mange i dag. Ikke? Ja, ja. Det er jo helt sindssygt jo. Ja, ja. Og jeg vil sige, dengang, da jeg startede, der var det jo bare sådan en, jeg læste økonomi, så det var sådan en, jamen det kunne da være sjovt at prøve. Jeg havde syntes stand-up altså, var vildt sjovt, amerikansk stand-up, som jeg havde set, eller hørt på LP og sådan noget, ikke? Og synes det var pisse spændende, så tænkte det skal jeg da prøve. Så det var bare sådan en hobby ting man lige skulle prøve. Ja. Men har du altid været sådan en gut, der bare sådan gik rundt og jokede lidt med folk sådan, altså før du begyndte på dit stand-up? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg tror faktisk det klassiske svar, de fleste stand-up komikere svarer på et spørgsmål, altså det er, at man var ham, der var ven med klassens klovn. Nå, okay. Altså fordi, og det er ikke fordi, at jeg sådan direkte var det, men mere det der med, at jamen, der er måske nogle andre, der lavede det show, men så var man ham, der sådan ligesom bare lige kom med en lille kommentar. Eller lige lavede en lille sjov ting i forlængelse af noget, de andre gjorde. Så du sluttede nærmest af måske lige frem? Ja, på en eller anden måde, det man også gør som stand-up-komiker, at der er nogle andre, der siger noget. Der er nogen, der ytrer sig i medierne og siger noget dumt eller noget sjovt eller fjollet eller sådan noget. Og så laver man en krølle på det og siger, nå, men det er også, og sådan noget. Ja. Og det tror jeg lidt, det er sådan, at det er klassisk, at de fleste komikere, de var ikke den sjove i klassen, men de var ham, der stod ved siden af den. Men er det ikke også sådan en tendens til, at de mennesker, der faktisk er rigtig sjove, ikke? At de faktisk ikke altid er særligt sjove privat. Jo. Fordi det bliver sådan lidt, du ved, når man skal være sjov, jamen så er det ligesom et arbejde. Ja, ja. Og så er det der, de er mega sjove. Ja. Og så når de egentlig har fri, så er de faktisk slet ikke sjove. Ja, altså jeg vil sige, jeg har da fået tidligere meget den der kommentar til fester og sådan noget. Hvis man sad sammen med nogen, man ikke kendte i forvejen, så kunne jeg godt få sådan en, du er sgu egentlig ikke særlig sjov. Der er ikke meget sjov. Men det er jo... Og så har man mest lyst til at bare sige, at det er sådan set ikke derfor, det er mest fordi, du er lidt kedelig. Altså, men det kan man jo ikke sige, så jeg siger, nej, det er jeg ikke. Jeg er da meget alvorligt, alvorlig, men altså, jeg tror ikke, der er ikke mange dage, hvor jeg ikke griner mange gange. Altså, jeg kan godt lide at lave, altså, have det sjovt og sige noget sjovt. Og... Okay, ja. Kan du huske dit første optræden nogensinde? Ja, altså den allerførste, det var et sted, der hed Dins, som var sådan et sted, der havde stand-up i København. Og der arbejdede sammen med Peter Hansen, som er direktør nu, han var den første vært med Vild med Dans, da det startede. Nå, ja. Og han lavede stand-up, og så lavede vi en aftale. Jeg boede i et bofællesskab i København, og så lavede vi en aftale om, at han skulle komme og lave 10 minutter til en fest, vi holdt, mod at jeg lavede 10 minutter. Så min allerførste gang, det var hjemme i privaten i sådan et bofællesskab, hvor der var vel 100 gæster eller sådan noget, hvor jeg så lavede 10 minutter, og Peter, og det gik fint. Og der var nogen, jeg kendte, og nogen, jeg ikke rigtig kendte okay. af publikum, men det gik fint, og så sagde Peter, jeg kan godt få det på, og så tror jeg, jeg startede så 2 uger efter det, ned på Dins. Og det var sådan lidt, det føltes mere som den første gang på Dins. Okay. Altså jeg kan huske, jeg havde et glas vand i hånden, og jeg rystede simpelthen så meget, da jeg kom op. Og så skulle jeg stille det på sådan en højtaler, der var nede ved siden af scenen, og det kunne jeg ikke. Fordi jeg var bange for, når jeg slap glasset, så ville jeg bare vælte det, på grund af, at jeg rystede. Okay. Så jeg måtte tage glasset tilbage, lige få det første grin, og så kunne jeg stadigvæk ryste den, men så kunne jeg dog ryste lidt mindre, okay. fordi nu var der så, det gik okay, ikke? Og så kunne jeg stille glasset. Men det er også meget normalt det der med, at man er mega nervøs, når man skal optræde, er det ikke det?
Eller det ved jeg ikke den dag i dag, du har gjort så mange gange. Nej, men altså, jeg er altid lidt nervøs, og ofte så opbygger jeg selv en nervøsitet. Altså, jeg havde for en del år siden, måske 10 år siden, der havde sådan en periode, hvor jamen, jeg vidste jo, jeg kunne. Det gik jo fint, og det, altså, jeg vidste jo, hvad jeg skulle sådan lave nogenlunde, ikke? Og showsene gik også fint, men jeg kunne mærke, at jeg mistede noget nerve, noget intensitet ved at ikke være nervøs. Og det gik specielt ud over impro. Altså, det der med lige at tage en publikum og snakke med ham og vende det med det der var før, og det der lige binde sammen med. Okay. Der kunne jeg mærke, at jeg var ikke så meget altså, på tæerne. Og det var fordi, jeg var holdt op med at lave en setliste. Fordi jeg vidste jo, hvad jeg skulle. Jeg vidste jo, hvad jeg kunne. Ja. Og der gik jeg simpelthen tilbage, og så begyndte, og det gør jeg stadigvæk, laver en setliste til hver show, selvom jeg har to shows. Samme dag, så har jeg to forskellige lister, hvor der kan stå det samme ting på. Ja. Men så inden, så streger jeg lige lidt ud og lige tænker, om jeg kan også godt lægge den der lige til dem her nu. Og sådan, prøve at, sådan lige for at opbygge en parathed. Så det er det, der virker bedst for dig? Det er det. Altså, den der, man, der er jo nogen, der siger, at man lidt nervøs skal man jo være. Og det synes jeg faktisk er meget rigtigt. Altså, fordi hvis jeg er fuldstændig unervøs, det ved ikke, om der er noget, det hedder, om det ord findes, jamen så bliver det ikke så intens. Altså, så mister det noget nerve. Okay. Ja, ja. Jamen, altså, der er mange, der siger som dig. Ja, ja, ja. Jamen, det er fordi, det er rigtigt. Ja, måske. Ja. Men det skal jo ikke. Altså, problemet er jo det der, når det går over, ikke? Altså, den der første gang på din, hvor, altså, der er det jo, nervøsiteten kommer til at overtage, altså, og bliver for meget, og så bliver det jo en hemsko. Ja, det er jo det. Så det skal heller ikke være så det. Man skal finde det der spændingspunkt. Rigtig balance der. Ja. Du er meget kendt for det der stand-up comedy. Ja. Altså, altså, nu sidder der måske nogen ude foran skærmen, og måske ikke er vant til at se stand-up og sådan noget. Hvis du sådan skal forklare præcis, hvad det er. Er der nogle regler inden for det? Er der noget bestemt, man skal gøre eller sige? Eller? Jamen, altså, det er jo meget klassisk, at det er en mand eller en kvinde med en mikrofon, der bare står og siger noget. Mm. Uden rekvisitter, men bare siger ord og taler ud fra sin egen syn på verden og livet. Og så bygger det op i jokes, ikke? Altså med et setup og en punchline. Mm. Og så ofte, som oftest noget, hvor folk egentlig sidder og griner af dem selv. Fordi jeg sidder og fortæller om, og så når jeg er ude at spise, så dummer jeg mig fandme, fordi jeg gør sådan her. Ikke? Og så sidder folk og griner, men det er jo fordi, de sidder og tænker, det gør jeg også. Ja, ja. Så det er egentlig sådan den meget simple formel. Og jeg tror, altså så vidt jeg husker, så det der altså stand-up komik, det kommer af i USA, at man taler om en stand-up guy. Altså at være en stand-up guy, det er jo at være sådan en, der kan tage det. Altså, og som en er frisk og sådan noget, ikke? Ja. Så det er noget med at have ordet i sin magt og stå og fyre den af, ikke? Altså, ja, for det er jo dig, der har magten, når du står der på scenen, og du kan jo sådan set for folk, du kan jo sådan set gøre med folk næsten, hvad du vil. Ja, det er i princippet rigtigt, ja. Mm. Men det er jo så også noget, man lærer hen over årene, det er, hvordan man skal styre den, ikke? Ja. Altså, hvor langt kan man gå i den retning. Ja. Og så kan man så kan man jo måske mærke nogle gange kan man mærke at publikum, de er ikke lige til at det skal derover, ikke? Så dem tager jeg måske herover. Måske skal jeg sætte tempoet lidt ned, måske skal jeg sætte tempoet lidt op og sådan noget. Og det kan du mærke. Ja. Okay. Det er og ofte kommer det ret intuitivt. Altså det er ikke noget jeg sådan tænker midt i show, hvor jeg står og tænker, jeg må også hellere prøve at sætte. Det er sådan noget, der sker lidt automatisk. Men det har jo også noget med din erfaring at gøre, for du har været så mange år i branchen, så du kan mærke det, for det kunne du ikke i starten, er jeg næsten sikker på. Nej, der var det en plade, man satte på. Ja, altså, der var det bare dyk. Udover, jeg kan huske det første, jeg sagde, da jeg gik på scenen på din sted den første gang, der går jeg op, der er det første aften, Poul Carstensen fra John Aage, han optræder som single mand, altså som stand-up komiker også. Mm. Og han har lige været på lige før mig. Mm. Og da jeg så går op, så sidder der sådan et hår på mikrofonen. Og så siger jeg et eller andet, der sidder et hår. Nå, det kan være, det var ham før. Nå, nej. Fordi han har ikke noget hår. Og det var egentlig min første impro-joke. Ja. Og det kom jo spontant. Den kom spontant, ja. Altså nu har du også været med i nogle satireprogrammer, både i tv og radio. Hvad har det været for nogen? Jamen, de vigtigste, det har vel været tilbage i slut 90'erne og begyndelsen af 2000-tallet, sammen med Gindberg, det er sgu mange år siden, sammen med Gindberg og Sebastian Dorset og Mikk Øgendahl og Omar, var dem, der sådan var der mest vivel også en overgang. Men der lavede vi nogle sæsoner med satire, som var
altså var vildt sjovt at lave, og også hårdt, fordi det var uaktuelt, så siger sig, som man møder om mandagen, ikke? Så hvad sker der nu? Ikke? Ja, ja. Så skal vi have gang i noget. Og så kan man mærke efter nogle sæsoner, når det har kørt i et par år, at så de samme ting, der sker. Mm. Altså det er de samme ting. Nu er der påske igen. Ikke? Nu åbner Folketinget igen. Nu fremlægger de et nyt finanslov. For, altså, nu går Danmark i krig igen. Altså, det er de samme ting ofte, der sker. Det er virkelig sjældent, at der er sådan helt nye banebrydende ting. Ja, okay. Og det gør faktisk, at nogle gange det kan være svært at holde sådan et satireshow kørende i mange år. Mm. I hvert fald sådan i samme format og med de samme mennesker. Fordi så bliver man lidt lulet. Så træder man lidt vandet. Ja, på en eller anden måde. Nemlig. Carsten, vi skal have noget af dit fede show på skærmen. Ja. Vi krydder det lige her til seerne, så kig med. Jeg på et tidspunkt kørte jeg ind i, i Randers, og så foran mig, ham der kører foran mig, han stopper så op. Og jeg tænker, hvorfor stopper du op nu? Og så ser jeg, der kommer en ligevogn ud fra en sidevej. Eller en rustvogn. Ligevogn, rustvogn? Rustvogn, okay. Der kom en bil med noget gammelt jern ud fra en sidevej. Det er en helt anden historie nu. og han holder så tilbage, og så kan jeg se igennem bilruden, at han vinker den frem. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, jamen, han er jo død. Han skal jo ikke nå noget. Jo, altså begravelsen, men den løber sgu da ikke nogen steder. Er vi ikke enige om, at hvis det havde været en bil med levende mennesker, ham foran, han var kørt forbi sådan her. Kommer kraftigt ikke forbi mig her, du. Måske skulle vi jo gøre det omvendt. Måske burde vi være lidt mere civiliseret og vinke de biler frem med levende mennesker. Og så når der kom en rustvogn, så... Måske ville det ikke være så mange mennesker, der døde, hvis vi gjorde det. Prøv lige at høre, i dag kan man dø af meget. Ikke? Man kan dø af Ebola og Ebola, bare for at nævne to ting. I år er der mennesker, der døde af rullepølse. Prøv lige at høre, når man kan dø af rullepålæg, så er den gal. Det er selvfølgelig ingenting i forhold til ude i trafikken. Jeg så en statistik, at de sidste 50 år, det vil sige siden 1960, der er der blevet slået 36.000 mennesker ihjel i trafikken i Danmark. 36.000. Det svarer til indbyggertallet i Køge. Var det ikke næsten bedre? Jamen helt ærligt. Ja, det er jo næsten ikke til at holde latteren tilbage. Carsten Bang, han går i gang. Nej, men der vil jeg sige, det er jo sjovt, hvis der er nogen, der for eksempel ser det første gang nu. Mm. Altså sådan et klip, ikke? Mm. Det er noget andet at se det live. Ja. Altså der er jo nogen, jeg har jo mødt folk, som siger, at det der stand-up, det er sgu ikke lige mig. Ja. Og så kan man så måske ud med dem igen 2 år senere, ikke? Så siger de, jeg var sgu ind og se ham. Og sådan, det var fandme sjovt. Ja. Men det havde jeg ikke troet, jeg ville synes. Men det er noget med, at når du kommer ind og sidder i salen og får den stemning, og latter smitter jo også, så dem, der griner, ikke? Altså, man skal virkelig være sur, hvis man sidder til et stand-up show og ikke bliver påvirket af, at de andre også synes, det er sjovt. Det er rigtigt. Så det der, man er med i det, ja, og det er noget andet. Så det der med, jeg kan da også sidde og zappe forbi en komiker på tv, så kan jeg også bare sidde og tænke, hold da kæft, er det der sjovt, man kan have brugt tid på at lave det der. Men hvis jeg sidder i salen, så var jeg garanteret blevet lukket med. Men er det ikke også noget, når man træder ind i det her? Så forventer du faktisk, at nu skal jeg simpelthen bare grine. Og så kommer man måske også lidt lettere til at grine, helt end ligesom bare sad derhjemme i sofaen. Hvis man bare lige zapper forbi, efter at have set et eller andet. Ja. Mm. Jo, helt klart. Helt klart. Altså, så er man sat op til det. Ikke? Men der er også bare noget med den stemning, der er i rummet, giver noget til stand-up i forhold til at sidde og se et stand-up show på tv. Ja. Du har medvirket i 4 film, kan det passe? Ja, det lyder, det talmæssigt lyder det sgu meget rigtigt. Ja. Hvad er det for nogle film, du har med i? Den allerførste, det var en, der hedder Regel nummer 1. Ja. Oliver Ussing, eller Oliver Cafarni, der instruerede den med, hvad hedder hun, Maria Jurasch. Mm. Ikke det, hun hedder? Ej, det er helt glemt. Det er virkelig mange år siden. Der blev jeg castet som en betjent. Ja. Jeg har spillet betjent mange gange i satireprogrammer og sådan noget. Ikke? Og så blev jeg så også betjent der, men sådan en kriminalbetjent, der sad og afhørte hende i forbindelse med en eller anden sag. Meget, meget lille rolle, hvor jeg bare sad og afhørte hende. Mm. Så jeg kan huske, midt i scenen, så falder der sådan en kæmpe lampe ned lige mellem os på bordet. Som, altså, hvis den har ramt en af os, så ville vi komme virkelig til skade. Ikke? Hold da. Jeg ved ikke, om der var fraklip i den film. Der havde det været et godt fraklip. Ja, det må man sige. Den næste... Har det været Villa Paranoia, måske? Ja. Erik Clausen film. Ja. Rigtig god film med Sonja Richter og Fritz Helmuth. Ja. Hvor jeg havde en lille rolle som medhjælper på Erik Clausens kyllingefarm. Okay. Og en lidt meget alvorlig, og min rolle er
også, at jeg går egentlig bare og betragter ham. Og sådan noget. Den forandring, han gennemgår i løbet af filmen, den ser jeg på og ryster lidt på hovedet. Og så det sidste, så har jeg så et replikskifte med ham, som ligesom pinpointer, hvad han har gået og lavet i løbet af hele filmen der. Ikke? Ja. Og det var meget fedt. Mm. Og så... det er jo lige med at huske det hele. Ja, der er to film endnu. Ja, det er rigtigt. Nej, Anja og Victor. Anja og Victor, ja. Medgang og modgang. Der må du virkelig kunne mærke en succes fra din side også dengang, fordi det var sådan en meget populær film, altså, hvor man tænkte, jamen, det var næsten det hele Danmark, der skulle se den film, ikke? Ja, det er ikke noget, jeg har sådan fået det store respons på, kan jeg sige. Altså, ikke andet, at der er nogen, der har fået det, men det var meget fedt. Ja, okay. jeg kan huske, at det er beskeden her i Danmark. Ja, jeg har vel været i måske midt 40'erne, start 40'erne måske, dengang den blev lavet. Jeg kan huske, at jeg fik en mail med, at de ville gerne kaste mig som Poul Holm, 50-årig mand fra kommunen. Mm. Jeg tænkte, fedt, så er man typecastet som en, der lige er noget ældre. Men det var også en alvorlig rolle, hvor jeg bare havde en, hvor jeg var sådan en fra kommunen, der kom og ville smide Anja og Victor og deres band ud af ude i et øvelokale. Nemlig. Og så Linda P., julefilm, undercover, jul. Ja. Den har jeg faktisk ikke fået set. Du er selv med i den, og du har ikke engang fået set den. Nej, det har jeg ikke. Det er faktisk ret vildt. Ja, og jeg snakkede lige med Linda for et par uger siden, og der kom vi til at grine, fordi der er sådan en scene, hvor vi står og snakker sammen, og så er der en eller anden, der hedder Mik, der er væk. Ja. Og Mik, Mik, og der kom vi til at stå og sige Mik, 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 Mik. Og det var simpelthen så sjovt. Ja. Men nej, det er for så virkelig ringe, jeg kan få at se. Nå, okay. Jeg tror, det er det. Ved du, Carsten, vi skal jo i gang med noget, som vi er i gang. Vi skal i gang med noget, hvor at man kan sige, at der er sådan et bestemt atmosfære, duft her i studiet. Og og jeg kan sige så meget, at den er ikke behagelig. Nej, det er den nemlig ikke. Det er sådan en tradition, jeg byder altid min gæst her på fiskesovs. Ja. Og fiskesovs. Og så siger du det, som om det er sådan meget naturligt. Jamen, det er det jo efterhånden også for mig, for jeg skal drikke det hver evig eneste gang. Ja. Og det er efterhånden heller ikke for sjov længere for mig. Nej. Men fiskesovs er jo noget, man bruger i madlavning. Ja. Så det er jo ikke noget, man drikker rent. Nej. Men det er bare det, det giver altså nogle sjove ansigter bag det. Gør det? Ja. Det er sjældent, at jeg kan finde nogen, der kan lide det. Der har kun lige været Ise sangerinden, hun var slet ikke rørt af det. Nej, okay. Hun er også absolut den eneste, vil jeg lige sige. Altså, jeg vil sige, at fiskesovs, jeg bruger det jo i madlavningen, og det, jeg tror, jeg kan huske de første gange, så tror man, det er blevet for gammelt, det man hælder på. Selvom man lige købte den, så tænker man, det der lugter sikkert. Det skal da ikke ødelægge min mad, men det giver jo noget til maden. Ja, det er det. Men at drikke det rent. Ja, altså. Altså bare det, da du hævede det op, så kom duften lige ekstra. Ja, det lugter det. Jo som sådan, hvis man har taget en våd hund, og så bare rullet den i et eller andet. Carsten, vi skal prøve at give en gas. Er du klar? Ja. Vi tømmer vi bare, og så ser vi lige, hvordan vi ser ud. Så ser man, det skal, hvad der sker. Vi ses på den anden side. Skål. For helvede, det smager grimt. Det er meget salt. Ja, det er det. Hvad synes du ellers sådan om smagen? Hvad smager det? Jeg kan bedre lide det her, tror jeg. Ej, for helvede, mand. Ja. Hvad synes du? Jamen, det er jo lidt ligesom, hvis man slikker på en meget salt fisk. Ja. Bag i. Ja. Men det smager virkelig ikke godt. Nej, det gør. Jeg tror, jeg skal gøre lidt med vand, faktisk. Ja. Nej, det er jo... Jeg synes faktisk godt, at jeg kan spise og drikke mærkelige ting, men det... Altså, det kan også godt være lidt kvalmende, ikke? Ja, det vender sig i mig. Ja, og man får sådan lidt tår i øjnene. Det gør jeg i hvert fald nogen. Ja, det gør jeg ikke, men... Nej. Jeg håber, du har en spand. Ja, det sagde Nicke Feldt også, da han var på besøg af sangeren der. Ah, ja. Nå, jamen altså, Carsten, så har du oplevet... Det er sgu da en åndssvag idé, jeg har en. Men altså, jeg er heller ikke sådan helt almindelig. Nej. Nej, så lidt anderledes, det skal der jo til. Jamen, det er rigtigt, det er også rart. jeg ved ikke, rart at fiske sovs, det hører ikke sammen. Ej, det er rigtigt. men ved du hvad, altså, for at skåne dig lidt, så synes jeg lige, vi skal se en af dine fantastiske klip endnu en gang, hvor at folk lige så kan komme til grin også oven på det her, hvor vi drikker fiskesovs, og så kan vi lige sådan lige komme til os selv igen. Så kan jeg se jer. Se med her. Også når man kommer op på et badeværelse hos nogen, man ikke har været der før, og man kommer ud, og så er der helt vildt uhumsk.
Modsat de der badeværelser, hvor man kommer ud, og så er der helt vildt humsk. Det er, når man står der, det er kraft, det med humsk her. Det var da helt vildt. Det var det mest humske badeværelse, jeg nogensinde har været på. Det må da ikke lave andet at gøre rent. Men hvis der er meget uhumsk, så går man jo ikke ud og siger det til verden. Det vil være ubehøvlet. Men hvis der er meget humsk, så burde man gå ud og sige det. Det vil være behøvlet. Selvom det faktisk umiddelbart lyder værre at være ubehøvlet, end at være behøvlet. Ikke? Umiddelbart. Eller middelbart. Eller... Nå, der er bare nogle ord, der duer med u foran og uden u. Usand, sand, ufred, fred, ukrudt, krudt. Ulidelig. Liderlig. Eller... Nej, det går måske ikke. Nej, men nu, tag nu for eksempel Toyota. Er du haveejer? Du har en have. Er der ukrudt i haven? Det er der. Prøv lige at høre. I min have? Planter. Hvem fanden er det, der har besluttet sig for, at der er noget, der er ukrudt, og noget, der ikke er ukrudt? Jeg tror, det er Dansk Folkeparti. Jeg tror, de der fremmede planter, dem vil jeg kende i min have. Nå, prøv lige at tage en mælkebøtte for eksempel. Det er en flot gul blomst. Det er ukrudt. Nej, det er en flot gul blomst. Det er ukrudt. Det er en flot gul blomst. Det er ukrudt. Prøv lige at forestille dig, hvor forvirrende det må være at være mælkebøtte. Nå, men små piger elsker den, binder kranse af den, putter den op i håret. Så ignorerer de den i nogle år, så bliver kvinden gift med en mand, og så bliver han sendt ud i haven med et mælkebjørn for at udrydde den. Det er derfor, alle de andre står tilbage vildt forskrækket hvide i hovedet med det der strithår. Det er sindssygt bange, ikke? Ja, men endnu en gang fik vi latteren godt og grundigt trumpet igennem her. Og nu er det jo sådan, at du er jo ved at komme sådan lidt ovenpå igen, ovenpå fiskesovsen, ikke? Ja, det ved jeg ikke. det er kvalmende. Det er det sgu. Ja, det må man sige. Jeg sidder sådan lidt og tænker, at det kan ikke være sundt. Kan jeg dø af det, tror du? Det tror jeg ikke, fordi så har jeg været død for mange år siden. Ja, du er blevet hærdet. Jeg har kørt med det i 2 år nu. Du er blevet hærdet, jo. Du er forgiftet. Ja, det kan godt være. Ja. Det kan faktisk godt være. Ja. Nu kunne jeg godt tænke mig at høre, altså nu er du jo en af dem, der bevæger dig rundt blandt mange kendte mennesker. Mm. Og du har også arbejdet sammen med mange sådan kendte mennesker. Ja. Hvis du sådan lige skal slynge ud, hvem er det, du har arbejdet sammen med? Sådan? Nogle af dem, som serien lige garanteret godt kender. Som vi talte om tidligere, så har jeg lavet noget satire jo sammen med Jan Gindberg. Og han er også rigtig sjov. Ja, og Omar og Mik og Dorset og Thomas Wivel, som jeg startede med at lave TV, ham og Jakob Pettersson, noget der hedder Det er jo løgn, på ZTV, som fandtes i et halvandet års tid, eller sådan noget. Ja, det var ikke så lang tid. Eller lige knap 2 år. Så har jeg lavet noget, det faldt jeg faktisk lige over her i sidste uge, jeg lige at rydde op i noget fra en kælder. Gynt, en forestilling på Betty Nansen Teateret. Ja. For en 14 år siden er det vel, sammen med Jonathan Spang og Rune Klan. Blæs Boogie og Geologi fra Malte Coyne. Ja. Og vi lavede sådan en forestilling over Per Gynt. Okay. Og det var fedt at lave og sådan omskrive Per Gynt forestillingen. Ja. Og så var det skuespil, rap og comedy, så der fik jeg også rappet lidt. Ja, meget lidt. Ja. Lidt kor og sådan noget. Okay. Så, Men du skriver faktisk også nogle teaterforestillinger. Ja, det er rigtigt. Jeg har skrevet... Jeg var med til at skrive Gynt jo der, og så... Men og også så, andre, ikke? Ja, jeg boede i Svendborg i nogle år, og der skrev jeg til Baggård Teater Svendborg, der skrev jeg et stykke, der hed Gudme, var en forestilling, som handlede om den sidste håndboldpige i Gudme, okay, i GOG. Ja, ja. Og så lukkede kvindernes håndboldafdeling et års tid efter. Okay. men det var en forestilling, der var jeg rigtig glad for. Den var jeg rigtig glad for. Ja. Og så skrev jeg en ungdomsforestilling, som hed Evolution. Sådan til skolerne, de store årgange i skolerne. Men er det ikke noget, der tager lang tid at gøre? Jo. En forestilling. Jo, men det fede ved at skrive sådan noget, altså teater i forhold til stand-up, det er, at stand-up er så sindssygt direkte. Altså, det er de ord, man siger, og det tages ofte for pålydende. Altså, jeg synes, jeg har prøvet mange gange at lave jokes, også hvor jeg laver en joke om noget, men så handler det i princippet om noget andet. Mm. Og det er sgu ikke altid det bliver taget meget for pålydende, det man siger. Ikke? Ja. Mens at i et teaterstykke, der kan man sige meget mere mellem linjer, og man kan lave et større symbolsprog. Fordi når du ender at se et teaterstykke, så er du i et andet mindset, end når du ser et stand-up show. Så du har faktisk mulighed for at udfolde dig noget mere på begge sider, kan man sige. Ja. Ja, okay.
Altså, når du står der altså, og skal lave sig stand-up, altså, hvor får du idéerne fra? Altså, sidder du bare derhjemme og så tænker, jamen, det kunne være sjovt lige at snakke om det, eller? Nej, jeg får den tilsendt af en mand oppe i Oslo. Det var bare et svar, jeg kan huske. Ja, okay. Jeg brugte den gang, mange gange. Ja. Nej, de kommer jo alt muligt. Altså, de kommer, når man kommer kørende i sin bil. Altså, jeg har haft mange jokes om at køre bil, fordi jeg kører meget bil. Mm. Altså, så kommer de. Ja, du har også en fed bil, jo. Ja. Og tak. Og så kommer de bare, når man hører radio, ser tv. Ja. De kommer bare hele tiden. Altså, i starten, de første mange år, der jagtede. Ja, mange, meget joke. Det tror jeg er meget klassisk for komikere. Så jagter man jokes, og så kigger man rundt og sådan, der står et par billeder der, det kan man ikke se her, men der står et par billeder der oppe i væggen, ikke? Så tænker man et eller andet, man kan også lave et eller andet med moderne kunst eller et eller andet. Ikke? Ja, ja. Men efterhånden, så er det, at de kommer. De kommer kom bare jokes, smask, ja. Og så, okay. Så tænker man, det skal jeg lige tage fat i det der. Ja, men når du så står på scenen, jeg tænker bare, det er jo alligevel et godt stykke tid, du står der på scenen og underholder af gang. Hvad er typisk? Jamen sådan er altså, så typiske shows, hvor det sådan er ude på en lille klubtur eller ude i firmaer, så er det sådan en halv times tid. Halv time? Ja. Og sådan når man laver et sådan en one-man-tur, så er det sådan ofte sådan to gange 45 minutter. Eller ja, sådan okay. Altså jeg tænker bare, hvordan i alverden kan du huske alt det, du skal sige? Altså det er jo meget. Det er træning, jo. Altså, ja. Det var, jeg har jo lavet, jeg ved ikke hvor mange, nu var det lige Geo, min gode kollega og ven, som sagde, kan jeg vide, mange shows, man egentlig har optrådt. Altså, mange gange, man har optrådt. Ja. Altså, og det er jo tusinder og tusinder og tusinder af shows. Så det er jo noget med, at den første gang jeg optrådte, der havde jeg vel 5 minutter. Mm. Ikke? Og det er vildt svært at øve 5 minutter. Ja. Altså, at skulle huske det. Ja, det var sindssygt at tænke på. Og så pludselig så fik man så 7 minutter. Det var 2 minutter mere, man skulle huske. Ikke? Så var det 10 minutter. Lige pludselig en dag, så fik man lidt af de der rigtige spots på så en halv time. Så du har langsomt arbejdet op. Præcis. Til at kunne huske mere og mere og mere. Så du må have en god hukommelse. Ja. Og så har man jo nogle, og det har vi jo lidt forskellige, men også lidt de samme husteknikker, det der med at lave nogle broer fra det ene emne til det andet, ikke? Ja. Så man ved, at når jeg har talt om det her, så ved jeg, så skal jeg over og snakke om det her. Det er jo det. Og nu skal vi nemlig til at slutte udsendelsen af også. Ja. Det er jo selvfølgelig lidt kedeligt, fordi... Byder du så på noget andet at drikke? Det kan man aldrig vide. Det skal vi ikke afsløre nu. Men Carsten Bang, det har været en fornøjelse at have besøg af dig her i mit program i Jegens Corner. Det har været hyggeligt. Jamen, lige og så er vi også kommet lidt ind i stand-up-verdenen med en rigtig kendis inden for den genre. Så tusind tak for det. Jamen, det var så lidt. Og til alle jer fantastiske seere, jamen altså, måske skal I lige ind og tjekke Carsten Bang lidt ud og se alle hans fantastiske shows. Det er i hvert fald helt, helt grineren, det kan man roligt sige. En ting, der i hvert fald er helt sikker også, det er, at jeg er på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted, så hold jer mundt og pas nu rigtig godt på hinanden derude. Vi ses. Ciao, ciao. Ja, Carsten, det gik jo godt. Nej, udover det der fiskesovs, det gik sgu ikke godt. Nej, det gjorde det ikke. Nej, det smager virkelig, virkelig... Nej, det er ikke godt. Nej, Carsten, nu skal du høre, jeg kommer altid med godt råd til sidst jo. Ja. Jeg tænker jo lidt på, når du skal sådan ud fremover med dine shows. Ja. Du skal have sådan en laserlys, ikke? Du lige kan have i hånden. Ja. Ikke? Og du har meget med, at du lige sådan stikker til publikum, og de skal lige være med lidt i din show. Ikke? Så når du sådan lige får øje på en eller anden, du godt kunne tænke dig, så får han bare laserlyset, ikke? Fordi så alle de andre rundt omkring, de siger, det er ham lyset peger på, ikke? Ja, altså, og så rester du ham. Så man ved, hvem det er, man taler om. Ja, det er jo det. Men er det ikke noget med, at det er farligt, hvis man rammer dem i øjnene? Jo, det bliver bare sådan på kroppen. Jo. Nå, okay. Ja. Så vi skal jo ikke... Ej, det er jo lavligt at blinde folk. Ja, det er ikke sikkert, så er det ikke sikkert, at de kommer igen. Så kan de ikke finde ud derfra. Men det vil jeg klart tænke over. Ja, det er godt. Nu har jeg tænkt over det. Jeg tror ikke, jeg gør det. Nej, nej, man skal ikke afvise det. Nej, altså, jeg er helt sikker på, at det bliver godt. Ja. Skål for det. Skål. Det er en mere fiskesovs.